This is Ricky, Julian, and Bubbles, and we support this channel. This is Ricky, Julian, and Bubbles. We support this channel. Det skulle bare for fedt her at sidde og være hjemmeløs på hovedbanegården. Her interviewer vi lige hunden, som går forbi. Og pølsemanden ser ud til at have masser af pølser derovre, og kunder i hvert fald. Her ser vi så indgangen til magasin. Der er lige et cykel på vej forbi. Men alt i alt en meget stille og rolig eftermiddag her i København. Man kan jo se, at der er livlig trafik omkring pladsen her. Der er sædvanlige soldater, der er på overlov. De skal ud og vise flaget. Så vi kæmper for sagen. Hvad det så er for en sag, vi kæmper for. Der har vi straks en, der vil være med i billedet. Nu skal jo nå bussen, som vi kan se. Der er flere, der skal nå bussen. Man kan se, at bussen den holder tilbage for dem, der løber ned for at nå bussen. Endnu en soldat. Man kunne måske spørge hende, om hun har været i kamp. Sikkert mange medaljer, I har fået med hjem. Ja. Det er vist ikke bare en champagnesabel, den der, hva'? Nej, men det er faktisk den der bedste. Okay. Ja. Og der skal også være nogle fails. Så ja, på Kongens Nytorv, hvor der var nogle cykelartister i gang. Ja, det blev til lidt, men vi fik der en, der faldt på cykel. Det er jo en stor ting i vores dag at finde. Så er det selfie-tid igen. Og jeg vil dengang påpege den danske natur. Der findes mange forskellige særartede ting i den danske natur. Men en af dem, som der stod mig allermest, det er specielt anbefalet, at man ikke plukker de danske svampe. De kan måske se meget tillokkende ud og minde lidt om champignoner, men hvis man så bare går ind og river lidt af dem, så kan man straks se, at det er lange lameller med typiske giftstoffer som psilocybingifte og LSD-lignende egenskaber. Så pugbad, hold dem endelig væk fra det. Og her så står vi jo bag kranerne ved min gamle bolig, som I kan se helt over bag det. Flytter kranerne lidt, så der har jeg jo boet længe og det er kliksmand og alt muligt. Dengang jeg var vild knallergøl, du ved, og var kendt for forskellige mordforsøg og fængselsture og du ved, alt det gangsterliv, som man skal leve, som man er råd her ude på Amager. Og det er sgu noget, der sætter sit spor på scenen, må man sige. Det er vel nok det, man kan sige, man bliver hurtigt voksen af i forhold til at bo i forstaden i en lille villa med vennerne, du ved, fra ølklubben af, så man brygger øl med, du ved, på den helt nye facon. Det der, hvor der er ingen alkohol i. Nå, tilbage til dig, Stu. This is Ricky, Julian, and Bubbles, and we support this channel.
This is Ricky, Julian, and Bubbles. We support this channel.